gerne præsentere vores campervan. Det er en 6 meter Fiat Ducato, mørkeblå, uden staferinger. Vi kan godt lide at være incognito og ikke gøre så meget væsen ud af os selv. 6 meter, det er ligesom det, der er til at parkere på en almindelig parkeringsplads. I hvert fald dem, der ikke er de allermindste. Der er fyr, Truma dieselfyr. Man kan se det dieselfyret, men den er firkantet. Og så er der til, hvis man skal have noget landstrøm, kan man sætte det til her. Og det næste, det er til toiletkassessen, hvor man tømmer. Og den her, det er en udsugning, en sok, der sidder på. Og den gør, at der kom, at man kan sige, luften bliver simpelthen suget ud af toilettet, når man åbner det, så der kommer aldrig nogen dunste inde i bilen. Og så er hele ideen, at man sparer kemi, og det virker. Det var ligesom den side. Der er vindue til badeværelset, vindue til sædegruppen. Førerhuset, det er jo helt almindeligt førerhus på sådan en 2,3 Fiat Ducato. Det er 2012-modellen, og motoren, det er en 150 multijet. Så er der jo den her side, og det er i hvert fald i min optik så dejligt, at der ikke er de der traditionelle huller og køleskabsriste. Og der er heller ikke et hul med en klap til en vandtank. Det vender vi tilbage til. Her er en markise, og her er en tagrende med ledlys. Tagrenden synes jeg er rigtig god at have, for den sørger for, at hvis det regner, og man åbner her, så får man ikke vand ind på køkkenblokken. Køkkenblokken er lidt anderledes, fordi man også kan åbne udefra både grydeskabet og en skuffe, som kunne bruges til bestik. Og her har man gasskabet, en 5 kilos, og det er jo rigeligt, da det kun er madlavning, der bruger gas i den her bil. Køleskabet er nemlig et kompressorkøleskab. Det er derfor, der ikke er nogen rist i siden. Ja, bagenden, det er jo ganske almindelige fløjdøre, som der er i sådan en Ducato. Og herinde, der er en tværvendt seng. Den er 1,40 bred, så den er faktisk god bred. Og det, der også er lidt specielt her, det er, at der er mere plads i mellemskabene, fordi der ikke er det store gasskab her. Så der er faktisk rigtig god opbevaringsplads, og man kan klappe hele sengen op. Til den ene side, så har man virkelig meget plads, hvis man skulle flytte noget stort, eller have nogle cykler, eller hvad ved jeg med. Men det, der så var lidt sjovt her, det er, at påfyldningen af vandet, det sidder herinde bag døren. Og på den måde, så kommer man jo ikke af vandvarer til at hælde diesel på vandtanken. Det sidder godt beskyttet herinde. Der er sådan en snapkobling, en af de der, man plejer at bruge. Og hvis man nu af en eller anden årsag ikke kan få en vandslange til, så kan man løfte op her. Og så er der en klap, der kan åbnes her. Og der kommer man ned til vandtanken, hvor man kan skrue toppen af. Og så kan man simpelthen hælde vand i med en spand eller en kande, hvis det skulle være et behov. Så det er sådan set ganske fint. Hvis man nu har brug for at lukke, så ting ikke rutsjer frem, så kan man sætte en plade ned i de der sorte beslag. Og der er et værktøjsskab her inde ved hjulkassen. Og de der runde, det er, som man kan se, også man kan også se en deroppe foran, det er varme, blæservarme fra Trumaen, der kommer ud der. Altså lige meget hvor man er i den her bil, så er der små rum, som man kan åbne. Det er helt vildt, så mange ting, man kan have gemt til alle vejen. Der er ikke noget plads, der går til spilde. Ligesom det her sæde er vendt rundt nu, så kan det her sæde også drejes, og så har man en 4-personers sædegruppe rundt om bordet. Bilen er jo godkendt til at køre med 4 personer. Der er sådan et display her, som viser, hvor meget vand der er på, og hvor meget strøm der er på, og det bruger man også til at tænde og slukke for vandet. Og den her, den er til at tænde og slukke for varmen og regulere varmen med. Heroppe over, der er et opbevaringsrum. Og ligesom om bagi, så er der også masser af skabsplads her. De er sådan set også ganske rummelige.
og egentlig meget pæn med bagbeklædninger i. Ganske udmærket kvalitet. I den her bil er der så nogle mere pilotagtige sæder, og for ikke man skal sidde for klemt, så kan man trække dem ud, når man kører. Det er egentlig meget rart, og så er der selvfølgelig seler. Bordet kan nedfældes. Så skal man skrue den der af og sætte det ned på den skinne, og så kan man lave en ekstra opredning. Det findes der også hønder til. Der er selvfølgelig myggenet i alle de her. Og man kan også rulle for, hvis man vil. Både helt og delvist. Det kan man i dem alle sammen. Her er et kompressorkøleskab, og det er en Vitifrigo-model. Og det er en model, der overhovedet ikke støjer, fordi kompressoren den er gemt hernede. Sidder helt hernede i bunden af skabet, inde under hylderne med udluftning herinde under. Og så er der en rest med udluftning ud til. Og det er jo rigtig smart, for så har man ikke det her brummeri op i ørehøjde. Og det er et godt køleskab, det køler rigtig fint. Her er altså gasblus, tre gasblus med pisotænding og håndvask med varmt og koldt vand. Køkkenrulleholder, stik til 12 volts, stik til almindelig strøm, når man har landstrøm. Så er der badeværelset, det kunne man lige se herfra måske. Der er et ganske almindeligt toilet, det kan man sådan dreje, så man kan bære her, eller hvordan man nu har det bedst. Så er der en vask med noget opbevaringsplads under, og noget ekstra skab og et stort spejl. Og så er der ellers den her vandhane, som man kan sige kan trækkes ud og er sådan en kombi vandhane og bruser. Jeg synes så ikke, der er så meget plads til at bruse, men det kan der lade sig gøre. Det fungerer i hverdagen.